meget, meget kraftigt organiseret. Det er rigtig store penge, der er i det. Det er naturens egen amfetamin. Man opnår en rus, som svarer til en amfetaminrus. Begynder man først på det her, så kan man ikke undvære. Det er en tilfældig mandag ude foran Bazar Vest i Aarhus. En handel med det afrikanske rusmiddel kat er netop gået i gang. Rusmidlet er ulovligt i Danmark. Alligevel bliver det solgt hver eneste mandag samme tid og sted, uden politiets indgriben. Kennedy har tygget kat siden han var 10 år. Det begyndte i hjemlandet Somalia, og efter han kom til Danmark, blev det en fast del af hans hverdag. Marka waxaan dareemaya marka inaan darooba inay qeyr mas-uulna noqdeen laakiin qaadka wuxuu baabi'iyey noloshayda oo dhan. Misbrugsekspert og overlæge Henrik Rindom har haft flere katmisbrugere i konsultation. Han ved derfor, hvad afhængighed af kat kan føre til. Når vi ser på dem, der virkelig får et misbrug af stoffet, der må man sige, så er det, har det en skadelig effekt. Det er der slet ingen tvivl om. Hver eneste dag bliver store mængder af den afrikanske plante fragtet ind over Danmarks grænse. Der kommer meget. I anslår cirka, der kommer 1 tons om dagen. Kat bruges primært i somaliske kredse, hvor rusmidlet oftest bliver indtaget gennem langvarig tygning. Det giver en stimulerende og opkvikkende virkning. Det er i Østafrika, kat bliver dyrket. Ruten går oftest fra Kenya til Amsterdam, hvor planten er lovlig. Herfra bliver katforsendelserne hentet og fragtet til Norden, hvor det er ulovligt. Alene i januar måned har grænsepolitiet beslaglagt store mængder kat. Vi ligger stadig mellem 5,5 og 6 tons på de første 3 uger her i januar måned. Toldkontroller ved det motorvognsvagt. I Padborg er en razzia netop gået i gang denne nat med ekstra fokus på kat. De ved, smuglerne har travlt. Katplanten skal helst være på markedet mellem 36 og 48 timer, efter den er blevet plukket, før virkningen stadig er intakt. Der lugter af noget andet. Ja, det gør det også. Det lugter satan af kat. Alle biler skal tjekkes for at holde det ulovlige rusmiddel ude af landet. Jeg mener ikke, vi er hysteriske i Danmark. Jeg mener, at de er lidt for milde i de øvrige lande, og ikke ser det samfundsproblem, der reelt set ligger i. I Aarhus bor der knap 3300 somalier. Omkring halvdelen er i den arbejdsdygtige alder. Heraf er 81% arbejdsløse. Formand for Somalis netværk i Danmark, Mohammed Gelle, er ikke i tvivl om, hvorfor somalierne er den etniske gruppe med færrest i arbejde. Kattykning er en af de her årsager til, eller en af de barrierer, som er årsagen til, at Somalia er faktisk den gruppe, som har de laveste tilknytning til arbejdsmarkedet. Ifølge Mohammed Gelle tykker omkring 40% af alle somaliske mænd i Danmark kat. Planten skal tykkes længe for at få den opkvikkende og stimulerende virkning. Det betyder, at mange bruger natten på at tykke og hele dagen på at sove. Eftervirkningerne er sløvhed og nedtrykthed, og derfor kunne Kennedy heller ikke holde på et arbejde. Han havde intet overskud til at hjælpe sin familie og brugte alle pengene på kat. Maalintii 400 camal aan markaan lacag fiican haysto iga bixi jirtay. God aften. Hvor kommer I fra? Katplanten blev ifølge grænsepolitiet smuglet ind i landet i løbet af natten og de tidlige morgentimer. Det foregår af 2 ruter, Aarhusruten og Københavnerruten med en afstikker i Odense. De store mængder, der flyder ind over grænsen hver dag, skal ud til de mange brugere. Spørgsmålet er, hvor brugerne så får fat på det. Vi er i en gyde ude foran Bazar Vest i Aarhus. Det er en tilfældig mandag i marts. TV2 Østjylland ligger på lur med skjult kamera. Det er middagstid. Den første sælger dukker op. Der går ikke længe, før de første købere melder sig. Store bundter kat bliver omhyggeligt gemt væk under jakken, og diskret bliver der afregnet. Katsælgerne tjener store penge på rusmidlet. I Aarhus koster et bund 50 kroner. En almindelig dagsdosis er 2-3 bundter. Der går ikke længe før posen er tom, og der må hentes nye forsyninger. På intet tidspunkt bliver salget forstyrret af politiet. På sit værelse på herberget Sundholm i København sidder Kennedy. Afhængigheden ødelagde hans liv.
I dag kalder han sig for narkoman. waxay ii keentay familiga inaan yani qayr mas-uul aan noqday laakiin aan isku malaynayn qayr mas-uul ilmahaygii oo aan gacan qabasho iga waayay lacagtii noloshayda oo lacagtii iiga dhammaatay jaan wax aan caadi ahayn oo ii geystay jaadka. Kennedy blev skilt fra sin kone, der flyttede fra København til Aarhus sammen med børnene. Det er ikke en enkeltstående historie. Katmisbrug ødelægger ofte familier. Alia er somalier og har katproblemerne tæt ind på livet. Af hensyn til familien ønsker hun at være anonym. Han arbejder ikke, han er så afhængig af ret, at det går ud over hans evne til at kunne ud. Selvom der gives bøde på op til 2.000 kroner for at have mellem 1 og 10 kilo kat på sig, og fængselsstraf, hvis man har over 10 kilo, så foregår salget åbenlyst. Og uden politiet forhindrer det. Det, som vi oplever, det er sådan, at man ikke håndhæver den her lov i Danmark. Tværtimod, man næsten siger mellem fingrene. Indsatsen over for kat bør selvfølgelig være identisk med den indsats, vi gør over for så mange andre illegale rusmidler. Hos Østjyllands politi i Aarhus har de lavet en indsats mod kat i november og december sidste år for at få katsalget væk fra Bazar Vest. Vi har i de sidste 2 måneder 2007 haft 29 sager og konfiskeret 122 kilo kat. Og hvad med så de seneste 3 måneder? Hvad har I beslaglagt der? Ja, det er ikke svaret på. Det har jeg ikke talt på. Har I haft nogle aktioner inden for de sidste 3 måneder? Vi har den målrettet indsats, vi har lavet i slutningen af 2007, den er fortsat her i starten af 2008. Vi viser politiet TV2 Østjyllands optagelser af adskillige kathandler, der er foregået åbenlyst i Gellerup i løbet af de sidste 3 måneder. Det er sket samme tid og sted, uden politiets indgriben. Nu er det ikke sådan, at vi døgnet rundt har fokus på det her. Det er i de perioder, hvor der er ressourcer til det, der foregår løbende en prioritering af de ressourcer, vi anvender generelt. Og herunder indgår også indsatsen over for katsalg. Men kan du give noget tal på, hvor mange gange jeg har været derude? Nej. Den 6. marts i år nedsatte politiet i samarbejde med Aarhus Kommune en arbejdsgruppe, der skal dæmme op for katsalget i Gellerup. Det er i dag mandag den 31. marts i Gyden ved Bazar Vest. Salget fortsætter uden indgriben. Kennedy har fået tilbudt behandling på herberget i København for at slippe af med sit misbrug. Han har nu været stoffri i 4 uger. xagga familiga waxaa iga soo raacay wallahi khaladaad badan aan galay laakiin hadda way u jeedaan inay isbedelaan reerka ilmahayga way u jeedaan wada xiriir badan aa naga dhexeeya wada socod badan aa naga dhexeeya wada hadal badan aa naga dhexeeya